Okay. Jeg skal bevise toppunktsformlen, og derfor skal jeg bruge f af x lige med ax i anden plus bx plus c, fordi det er toppunktet for et andengradspolynomie, og det ser sådan her ud. Det første jeg skal gøre, det er, at da toppunktet er maksimum eller minimumspunkt, så skal jeg finde f af x lige med 0. Og derfor skal jeg differentiere forskriften her. Det gør vi. Og se den går ud, fordi den konstant. Det næste jeg skal gøre, det er at isolere x. Det gør jeg ved at flytte b om på den anden side af lighedstegnet af minuser begge sider. Derfor står der minus b, og jeg dividerer også 2x på begge sider af lighedstegnet. 2a, undskyld. Og nu har jeg fundet min x. Det er så x'et i min toppunktsformel. Det næste jeg skal gøre, det er at finde mit nye koordinat. Det kan jeg gøre ved at indsætte forskriften her ind i forskrift for f af x. Og det gør jeg. Ellers visk noget af det ud. Okay. Det jeg skal gøre nu, det er bare at parenteserne ud. Så det gør jeg i det næste skridt her. Minus og minus, det giver plus, så det kommer til at stå plus b i anden her. Nu til at stå 4a her og a her. Jeg kan lige så godt skrive sådan her, så a og a ligger ud med hinanden, så der står kun det her. Skal jeg skrive minus 2b. Og du skal lige have b i anden. Ja, b i anden her. Og ikke 2b. Altså b i anden. I stedet for 2b. Nå, ja. B i anden her. Plus c. Det letteste jeg kan gøre nu for at komme herhen, det er at finde en fælles nævner, eller sætte under en fælles brøkstreg. Så det gør jeg her. Og så skal jeg ligesom finde en fællesnævner, og det er 4a. Så skal jeg gange det her med 2. Og gange det her med 2. Og gange det her med 2. Jeg vil så sige, at den her går ud med den her, og tilbage har vi minus b, plus 4, a, c. Over 4a. Over 4 a. Ja. Og minus b i anden plus 4 a c, det er det vi kender som diskriminanten. Men problemet er, at der står plus her. Derfor sætter vi minus her.
det samme som minus d og 4a. Det er så min nye koordinat, vi har hjemme her.